Hej, og velkommen til. Jeg hedder Halfdan Timmer, og i dag har vi fået lov til at låne Google-huset for lige at vise lidt, hvad fremtidens teknologi egentlig kan gøre i dag, og det glæder jeg mig skide meget til. Vi står her i Google House på Østerbro i kartoffelrækkerne, og det er et hus, som Google de har opsat for egentlig at vise, hvad vi kan gøre med vores hus i dag. Det viser lidt fremtidens teknologi, men med det twist, at det faktisk ikke nødvendigvis er fremtiden det her. Der er nogle flere skærme, der er nogle flere devices, så der er en internetforbindelse, der kan trække lidt. Men det er egentlig det er noget, vi allerede kan få ind i vores hjem nu. Så vi laver et live hangout lige om lidt, sammen med EVX-brugere og dem, der ellers har lyst til at se det. Som viser lidt, hvad huset kan, og hvad man kan gøre, og hvordan vores hangouts fungerer. Vi leger lidt med AdWords, snakker lidt med Kasper Blom i Monaco og Lever Maxwell på vej til Marokko. Og sådan lige viser lidt, hvad det egentlig er, som vi faktisk skal gå ud og købe til vores hjem allerede nu, fordi det er pissefedt. Det skal jeg glæde jer til at se.